Jamen, jeg hedder Regitze, og jeg er kontorelev i Naturstyrelsen. Vi er her i dag på Campus Vejles jobdating for at møde de nye kontorelever. Vi søger i 2 elever i Naturstyrelsen her fra 1. september, og vi er glade for at have snakket med en rigtig masse gode kandidater. Det er en utrolig altid arbejdsplads. Vi får lov til at lave rigtig meget selvbestemmelse, og vi får lov til at prøve 2 afdelinger af. Vi kører i turnus med 1 år i økonomi og 1 år i sekretariatet, så vi får rigtig lov til at få en bred uddannelse, som vi kan bruge senere hen.